Jeg nyder at være på kirkecamp. Og det er ikke fordi, det ikke er hårdt at forberede eller hårdt at være her. Det tror jeg, det er for alle, der har ansvar. Men jeg ved bare, at den investering gør guld. Og jeg har tænkt på i går, hvorfor er det, det er så godt? Hvorfor er det, vi har en aften som i går aftes, som bare næsten hver gang vi er sammen, så er vi helt deroppe, og jeg vil næsten sige koge. Det var Levi Petrus, der siger, at pinse, altså i påsken, der bliver gryden fyldt, i pinsen, der koger den over. Og i går, der kogte det bare over, det er så fedt. Hvorfor er det? Jeg tror, det er simpelthen, fordi det er det, kirkeliv er. Det er jo ikke bare, vi ser hinanden hver fjerde eller sjette uge, og så hilser vi, hvor var det nu, du hed? Og hvor var det nu, du hedder? Men når vi læser Apostlenes Gerninger, så var de sammen dagligt i helligdommen og i hjemmene. Det er jo faktisk fuldstændig vildt. Altså, vi skal jo nærmest flytte i bofællesskab ud i Støvring alle sammen. Men vi smager jo på det, sådan en kirkecamp, og så er det som om, når Guds folk kommer sammen, så sker der noget. Og så er der noget, der brydes ned, og der er noget, der bygges op. Og det er det, vi mærker sådan en weekend her, og vi kan ikke få nok af det. Mit store spørgsmål til dig, det er du fyldt? Er du fyldt? Det er budskabet i dag. Jeg tror faktisk, jeg vil omdefinere kirkens vision lige sådan en pinsemorgen. Og så sige, vores drøm er en åndsfyldt menighed. Og jeg vil gøre det så enkelt, så at sige, er du børneleder? Kan du bare holde alle børnene fyldt med Helligånden, så skal det hele nok gå. Er du gruppeleder? Kan du bare holde din gruppe, alle i gruppen, fyldt med Helligånden, så skal det hele nok gå. Er du kirkeleder? Kan du bare holde hele menigheden fyldt med Helligånden, så kommer alt det til at ske, vi længes efter. Hvorfor? Fordi det ved, ånden kommer til at ske indefra. Han motiverer os, inspirerer os, giver os navigation, giver os længslen efter alt det, vi ikke har lyst til i os selv. Så det store spørgsmål, det er du fyldt? Og kirkeliv, det er sådan set bare at blive fyldt på, refill, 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 fyldt på. Det er pinsedag hver dag i en pinsekirke. Når vi så, og nu skal jeg lige hilse at sige, min værprofets remote, den virker ikke, men jeg har aftalt med Alexander, når jeg siger amen, så siger I amen. Amen. Og så skifter han. Det er jo fantastisk. Den fulde pinsepakke, det er, at alle blev fyldt. Vi læser fra Apostlenes Gerninger 2, da pinsedagen kom, var de alle forsamlet, og med et, sig lige med et, kom der fra himlen en lyd, som er et kraftigt vindstød, og den fyldte hele huset, hvor de sad. Og tunger, som af ild, viste sig for dem, fordelte sig og satte sig på hver enkelt af dem. Da blev de, og så kom alle fyldt af Helligånden. Og de begyndte at tale på andre tungemål, alt efter hvad ånden indgav dem at sige. Da blev de alle fyldt af Helligånden. Ingen undtaget. Vi regner med, at der var 120 i det, vi kalder øversalen, eller salen ovenpå. The upper room. Den sværeste forkyndelse for mig og for så mange andre at håndtere, det er faktisk at skabe en modgift til den forkyndelse, flere frikirkekristne er vokset op med, at alt det med Helligånden, det er ikke for alle, det er kun for nogle få. Nogle har hørt det, som inden for teologien kaldes cessionisme, det vil sige, at det var for den tid kun. Det vil sige, på pinsedag var en unik dag, og det de oplevede dengang, surt nok, du og jeg ikke var der. Det var for dem. Punktum. Det var dem, der skulle opleve tunger som er ild. Det var dem, der skulle opleve tungetalen. Det var dem, der skulle opleve mirakler. Det skal du og jeg ikke, fordi vi var der ikke der. Det er der en teologi, der siger. Den tror vi ikke på. Så er der en anden teologi, som siger, alt det med at blive fyldt med Helligånden og tale i tunger, det er for nogle få, der har gaven til det. Og jeg har ikke siddet i så få samtaler på mit kontor med personer, som kommer og siger, når jeg læser 1. Korinther 14, så er jeg blevet undervist i, at det ikke er alle, der taler i tunger, det er nogle få, der kan få det. Og jeg siger, kæreste venner, det er jeg da virkelig ked af, fordi Paulus han siger, at jeg taler mere i tunger end nogle af de andre. Og han siger også, I skal ikke forhindre nogen i at tale i tunger. Og han siger, at tungetalen den opbygger, og den styrker troen, står der også i Judas brev, opbyg jer selv på jeres højhellige tro. Det vil sige, Gud giver kun nogen en gave, der er forvandlende, og andre siger han, bu, bu til. Nej, det er der for alle. Og forstå, at det er for alle, det er helt afgørende for at opleve pinsens mirakel. Så kan I sige, amen. Amen. Alexander, kan du også det?
Alle blev fyldt. Så vi tror ikke på, at det bare var for nogle få, eller det bare var for en gang, men vi tror, det er for nu, og det er for alle. Og hvis du er i tvivl, så læs med mig i Apostlenes Gerninger. Afslutningen på Peters spontane prædiken, hvad var den? Han sagde, omvend jer, lad døbe i Jesu Kristi navn til jer synders forladelse, så skal I få Helligånden som gave. Og så kommer det. For løftet gælder jer. Okay? Det var de der mange tusind, der var på pinsedag. Og jeres børn. Okay, så er vi så ude i deres børn. Det er også noget af et slægtstræ. Og så kommer det. Og alle dem i det fjerne, helt i Maja, Danmarks 235. største by, som Herren ved Gud vil kalde på. Amen. Så det er for alle. Det er for dig, for dine børn, og for alle dem, Gud kalder på. Sig til din sidemand, Gud kalder på dig. Løftet er for dig. Sådan der. Er du fyldt? Amen. Ja, det virker bare det her. Fyldt, det er noget, vi oplever i Guds time. Der står, da pinsedagen kom, var de alle forsamlet. Du kan tænke, det var en helt tilfældig dag. De havde fået at vide, at de skulle blive inde i et rum i 10 dage. Nej, det havde de ikke. De havde fået at vide, at de skulle blive inde i et rum og vente. De skulle bare vente. De vidste ikke, hvornår det kom. Men Gud sendte det lige nøjagtigt på pinsedag. Det var ikke tilfældigt. Det var i Guds time. Hvis vi læser det gamle testamente, så var pinsedagen både fejringen af førstegrøden, det vil sige, det var en høstfest. Dernæst var det også en fejring af lovens komme. Loven, den kom med buller og brag og lyd af en vind på bjerget Sinai, hvor Gud skrev loven ind på stentavler, og der står, at 3.000 israelitter døde. Pinsedag var opfyldelsen, hvor en mægtig vind, lyden af en mægtig vind var der, og Gud skrev sin lov ind på hjerter af kød, og 3.000 blev frelst. Bogstaven, loven slår ihjel, men ånden gør levende. Amen. Så vi fejrer den her dag, at når Helligånden kommer ind i os, så er det ikke bare bogstav og lov og regler og præstation, men så kommer Jesus ind i os med liv og kraft og energi og alt det, vi skal have for at leve pinsen ud. Pinsens pris blev betalt af påsken. Hvad betyder pinse? Kom. 50. Et pentagram, hvor mange hjørner er der? 5. Så penta, det betyder 5, og kostel, det betyder gange 10. Så vi er pentakostel, vi er 50-årige. Amen. Vi er taget hul på det kapitel der, alle sammen. Pinsen ligger 50 dage efter påsken. Påskemorgen, alt det hele prædiket i går og fredag aften, hvor Jesus ånder på dem. Det er påskemorgen. Det er Jesu opstandelse. Jeg tror personligt, det er kirkens fødselsdag. Da Jesus ånder på disciplerne, bliver de født på ny. De modtager Helligånden, som alle troende har. Og derudfra vokser et liv frem med åndens frugt, karakterforvandling, liv med Jesus, og hvor vi bare kan råbe, Abba far, det er det Helligånden gør. Sender os sms'er. Du er simpelthen min søn, og jeg elsker dig. Og du kan svare med emojis frem og tilbage til ham. Det er påskens mirakel, pinsens mirakel. Det er kraften, der kommer over os. Det er kirkens ordinationsdag. Det er udrustningsdagen, hvor kirken sendes afsted. Og Jesus siger, lad være med at være kirke, før I har fået kraften. For en kirke uden Helligånden er ingen kirke. Den er slatten, den er død, den har ikke noget at byde på. Det bliver bare lov og bogstav. Men den kirke, der bliver fyldt med Helligånden, har oplevet påsken. Og ved, at det ikke er på grund af fortjeneste, vi får Guds ånd. Og det har jeg også lyst til at sige til dig. At du kan ikke fortjene dig til Helligånden. Og derfor, når vi taler om at være fyldt, så er det ikke noget med, at du skal tage dig sammen og se indad, om du er klar. Men du skal se opad og tage imod. Der står sådan her i Johannes 7, efter Jesus siger på festen store, første dag stod Jesus frem og råbte, den der tørster skal komme til mig at drikke. Og så står der lidt senere, det sagde han om den ånd, som de der troede på ham skulle få, for ånden var der endnu ikke, fordi Jesus endnu ikke var herliggjort. Det vil sige, Jesus sendte først ånden, når han var herliggjort. Herliggørelse i Johannes evangeliet er korsdøden. Så det er påsken. Først måtte blodet udgydes, påskelammet måtte slagtes, blod først, så olie. Så kom Helligånden,
Og Peter siger i sin prædiken, at Jesus er nu ophøjet og har af faderen fået Helligånden, som han nu har udgydt. Så først måtte korset, påsken, opstandelsen, påskemorgen, himmelfarten, hvor Jesus bliver løftet op til faderens højre hånd, først måtte det ske, og så blev ånden udgydt. Så det er Jesu præstation, der gør, at du kan blive fyldt. Det er ikke din præstation. Det er Jesu værdighed, der gør, at du kan blive fyldt. Det er ikke din værdighedsfølelse. Kan I sige amen? Amen. Amen. Og det betyder, at du fyldes i Guds time. Fik du også den, Alexander? Ja, næsten. Var der næsten? Det er så godt. Så på den ene side, som er alt det med at blive fyldt, så er det noget, du skal ville. Og på den anden side er det noget, der kalder på hvile. Så du skal ville det, fordi vi tror ikke på irresistible grace, som nogle kalvinister gør. En uimodståelig noget, hvor nåden kommer over dig og angriber dig, og du kan ikke gøre modstand, og du må bare blive lagt ned af Guds nåde. Nej, vi tror på, at ånden er noget, som kommer. Han kommer over os, han kommer i os, han virker gennem os, fordi vi søger det. Jesus siger, den som tørster, et andet sted står der, den som tror, dem som tager imod, oplever ånden. Så vi behøver ikke at anstrenge os, men vi skal sige ja tak. En har sagt, Helligånden er en gentleman. Han kommer ikke og øver overgreb på dig. Han kan ikke gøre mere, end du giver ham lov til. Kan I sige amen? Så er vi fyldt i fællesskabet. Der står, da pinsedagen kom, var de alle forsamlet. Det var det første mirakel på pinsedag. En pinsekirke, hvor alle er forsamlet. Og så efter corona, det er jo næsten sværere at tro for, end at Helligånden kommer og falder. Ikke? Så pinsedag, det var altså ikke en hjemmedag. Pinsedag, det var ikke en dag i sutsko og pyjamas, selvom det er utrolig fedt. Prøv at forestille dig, hvad en af de 120, og så lige miste den dag. De vidste jo ikke, det var den dag, Helligånden ville komme. Prøv at tænke at skulle have læst det Lukas bagefter. Ej. Det er bare bittert. Og så skulle der stå, og alle tunger, som er ild, fordelte sig og satte sig på 118, på nær Mr. Jones og herr Nete, for de var nemlig bortrejst på dagen. Ikke? Her står der, at tunger, som er ild, satte sig og fordelte sig på hver eneste en af dem. Der står, at Moses fik at vide, at det tabernakel, hvor Gud selv ville komme nær i Israel, de skulle kampere omkring Guds nærvær, ikke omkring et show. Det var et tabernakel, som skulle omringes af et rækværk, som bestod af en masse pæle. Og når det rækværk var sat op, så kom Guds ild og Guds nærvær. Jeg har lyst til at sige, du er en pæl i det rækværk, der indkredser Guds nærvær. Så når du kommer, så kommer du jo fyldt med Helligånden, og Bibelen siger i 1. Korinther 3:16, at vi er et tempel for Helligånden. Prøv lige at forestille dig sådan et tempel, du har. Prøv lige at kigge på dig selv, bare ned over dig selv, og tænke, wow, man kan godt forstå, at man kan dyrke tempel nogle gange. Lige blive fristet i stedet for ham, der fylder templet. Ikke? Et luksuslame, du har. Prøv lige at kigge på dig selv i spejlet, som David gør, og I siger, tak herre, fordi jeg er underfuldt skabt, og templet udvider sig bare år for år. Det er jo fantastisk. Det får flere og flere vinkler, farver og kulør. Det er jo fantastisk. Når du kommer med dit tempel, jeg kommer som et tempel for Herren, så svejser Gud templerne sammen, og der kommer et nærvær af Gud. Amen. Så 1. Korinther 3:16 siger, du personligt, din krop er et tempel. Og senere i kapitel 6, så siger han, I er et tempel. Så både du alene og vi sammen. Der er en dimension, som er stærkere af ånden, når vi mødes. Der er en kraft, der manifesterer sig. Derfor er pinsen aldrig et soloprojekt. Jeg læser kun i Apostlenes Gerninger Paulus, som oplevede selv at blive fyldt med Helligånden, mens han var alene. Alle andre var enten i en gruppe eller i en forsamling. Jeg ved ikke, om du kan hjælpe mig med at finde nogen, som var alene. Ellers så var det et fællesskab. Hvad var det for et fællesskab? Det var ikke et kedeligt fællesskab. Det var ikke et ensformigt fællesskab. Det var faktisk et fællesskab, som ret hurtigt blev fyldt op med folkeslag fra hele jorden, står der i kapitel, eller i vers 5 her i kapitel 2. At på pinsedag, de 3.000, der blev fået til, kom ud af en flok. Og 1906 og 1906, så er der en sort forkynder, der hedder William J. Seymour, som er søn af et forældrepar, der var solgt som slaver. Han planter en kirke i Azusa Street i Los Angeles. Han deltog inden
på en bibelskole i undervisning, hvor han ikke måtte sidde inde i klasselokalet, fordi der var så stor racisme på den tid. Han måtte sidde udenfor med en åben dør. Men han starter bønnemøder, og i den forsamling, han starter, falder Guds ånd. Og det er den fornyelse, som bliver til det, vi i dag kender som pinsevækkelsen, som vi er en del af. Her bag mig er billedet af lederskabet, som han sammensætter. Han sidder selv lige der i midten. Det fortælles om ham, at når han startede inde på mødet, sad på forreste række, så sad han med en kasse over hovedet. Han var inde i en boks, så det var ikke en fyr, der tænkte ud af boksen, han tænkte ind i boksen. Han sad i den boks for at signalere, at jeg er optaget af, hvad Gud siger. Så hvis I ser mig en dag på en gudstjeneste, så er det bare lige en markering. Det her, det er lederskabet. Og det, man siger om den kirke, der var, ud over de manifestationer, der var, åndsfylde, mirakler, tungetale, alt det, man ikke har set i kirker i årevis, man så mirakler, fantastiske mirakler, så var det en mangfoldighed af etniciteter. Det var både latinoer, det var sorte, det var mænd, det var kvinder, det var alle aldersgrupper. Alle blev fyldt af ånden. Fordi, som Peter siger, at når han skal forklare, at det er klokken 9 om morgenen, og den her forsamling, de opfører sig godt nok som fulde, men de er ikke beruset, de har ikke drukket. De har bare oplevet det, som Joel han siger, at det skal ske de sidste dage. Jeg vil udgyde min ånd over alle mennesker. Jeres sønner og døtre skal profetere. Jeres unge skal se syner, jeres gamle skal drømme drømme. Kan I sige amen? Og dermed, du skal fyldes i fællesskab. Og her er vi i fællesskabet. Jesus vil fylde dig den her dag. Så det næste, det er, du bliver fyldt af Jesus. Der kom her en sætning, der står, da pinsedagen kom, var de alle forsamlet, og med et kom der fra himlen en lyd af et kraftigt vindstød. Hvor kom den fra? Himlen. Der står først, at den kom med et, så det var noget momentalt, noget uforudsigeligt, noget overraskende, noget ustyrligt, noget ukontrollerbart. Og Johannes 3 siger, vinden blæser, hvor hen den vil. Du ved ikke, hvor den kommer fra, hvor den farer hen. Sådan er det med enhver, der er fyldt af ånden. Der er en uforudsigelighed. Vi kan ikke diktere det, vi kan ikke planlægge det. Vi kan bare være åbne for det. Vi kan rejse sejlet, og så kommer vinden. Men det kom fra himlen. Hvor var Jesus på det her tidspunkt? Hvem var jeg? I himlen. Han sad ved faderens højre hånd, og han fik af faderen ånden, og den har han nu udgivet. Og han udgød den over de troende. Så når du ønsker en ny fylde, så lad være med at se henad og være optaget af, hvem der beder for dig og hjælper. Lad være med at se indad og spørge dig selv, er jeg nu klar nok? Er jeg nu hellig nok? Er jeg nu ren nok? Se heller ikke udad og tænk, hvad tænker de andre, at jeg i så lang tid ikke har haft den her dimension? Lad være med at tænke på det. Se opad. Fordi det er Jesus, der døber og fylder med den hellige ånd. Amen. Så du fyldes af Jesus. Kan I sige amen til det også? Jamen, så er vi jo allerede videre. Så du er fyldt til at se, høre, eller høre, se og tale. Da jeg studerede de her vers, så gik det op for mig, at der står, og med et kom der fra himlen, en hvad? En lyd, som er et kraftigt vindstød. Og den fyldte hele huset, hvor de sad, og tunger, som er ild, viste sig for dem, fordelte sig og satte sig på hver enkelt af dem, der blev de alle fyldt af Helligånden, og de begyndte at tale på andre tungemål, alt efter hvad ånden indgav dem at sige. Pludselig så slog det mig. Alt det med åndens liv, åndens fylde, åndens dåb, det har tre formål. Det er at åbne os, så vi kan høre åndens stemme. Åbne vores ører. Åbne vores øjne, så vi kan se, hvad ånden viser os. Og så begynde at tale. De tre dimensioner, tror jeg, var fænomener. Inden for videnskabsteori, så har man noget, som jeg kan næsten ikke sige det, så nogle kloge folk her skal hjælpe mig. Fænomenologi. Fænomenologi. Det er i hvert fald noget, hvor man undersøger fænomener. Og jeg kan huske, at jeg skulle skrive en opgave på diplom i ledelse, så var der en af dem, jeg kunne håndtere. Fordi den var ikke så postmoderne, at der ikke var noget, som var sandt, ikke var noget, som ikke var sandt. Han har sagt, der måtte godt være noget, der var sandt. Det var det, jeg savnede. Det var ikke sådan socialkonstruktivistisk, hvor alt bare lokale sandheder og noget, vi bliver enige om. Nej, der er noget, som står fast. Og jeg tror, de her manifestationer kom for, at vi skulle blive klar over, at i åndens fylde, i åndens dåb,
så bliver vores ører åbnet. Du får nogle åndelige ører. Pludselig kan du høre åndens stemme. Så har du ikke hørt åndens stemme, så skal du blive fyldt noget mere. Eller fyldt igen. Fordi du er kaldet til at høre åndens stemme. Det var det første, der skete. Det var, at de hørte noget. Men det var ikke sidste gang, de hørte noget. Hvis du læser videre i Apostlenes Gerninger, Philip, han var jo bare en af dem her i A2-forsamlingen. Pludselig, så står der, at ånden talte til ham, og så var der en engel, der talte til ham, og pludselig, så var han det ene sted, og så det andet sted, og så nogle gange blev han da taget videre med Himmel-Expressen, var jeg lige ved at kalde det, Philip-Expressen, hvor der vist hverken var tog eller bil indblandet. Han blev bare løftet op, og pludselig var han et andet sted. Spændende nok, ikke? Så de så en lyd, eller de hørte en lyd, som er i kraftig vindstød. Den fyldte hele huset, hvor de sad, og tunger som af ild viste sig for dem. Der var noget, de så. De skulle se noget. Helligåndens sprog, det er syner og drømme. Helligånden giver visioner og billeder. Og derfor så skal et folk, som kalder sig pinsefolk, pentekostale kristne, de skal have ører, der er åbne, og øjne, der er åbne. Er du klar over, at du har åndelige ører? Du har et åndeligt syn. Der står i Efeserbrevet, Paulus siger, jeg beder om, at Gud må åbne jeres hjertes øjne, så du har åndelige sanser, og åndståben, åndsfylden, åbner dine åndelige sanser, så du kan høre og du kan se, og det fører til, at du begynder at tale noget, som du ikke vidste, hvad du skulle sige før. Din mund bliver åbnet, og du begynder at snakke og sige noget, som ikke kommer fra dig selv, men som kommer fra Guds ånd. Kan I sige amen til det også? Amen. Så du fyldes til at høre, se og til at tale. Så går vi videre. Du er også fyldt til at få indgivet. For der står, der blev de alle fyldt af Helligånden, og de begyndte at tale på andre tungemål. Alt efter, hvad ånden indgav dem at sige. Læg mærke til, at Peter siger på pinsedag, omvend jer. Og lad jer døbe til syndernes forladelse, så skal I få Helligånden som gave. Her står der, at vi ikke kun får Helligånden som gave, vi får også lov at opleve, at Helligånden indgiver. Han indgiver os noget at sige. Så åndens fylde er en gave, men med den fylde kommer indgivelse af ord. Og det, som åndens gaver vil og kan i vores liv, det er i virkeligheden, at du begynder at høre, du begynder at se, og du begynder at tale og virke. Og Paulus siger i 1. Korinther 12 om åndens gaver, og ordet åndens gaver på græsk, charismata, betyder egentlig resultater af noget. Så når vi virker i åndens gaver, så er det aldrig et emblem, eller en pokal, eller en medalje, at vi får et eller andet på skulderen, hvor vi kan sige, så nu er vi en af Guds generaler. Nej, det vil altid være et udtryk for noget. Og derfor har jeg også oplevet nogle obskure mennesker virke i det profetiske, og virke i åndens gaver, og deres karakter var helt langt ude. Og når jeg skulle takle det ind for Gud, så har Gud bare mindet mig om, at det er nådegaver, det er ikke fortjenestegaver. Og derfor kan vi også opleve, som Jesus siger på den store dag, at de vil sige, har vi ikke profeteret af dit navn, har vi ikke, og så videre. Jesus vil sige, jeg har aldrig kendt jer. Så meget noget er der over de gaver, at de gives ufortjent. De gives til os alle, ligesom åndens fylde. Og derfor må vi se efter noget andet, når vi ser efter åndens fylde, end kun de her gaver. Og det skal vi komme tilbage til, men jeg har bare lyst til at sige, at jeg tror, der er tre kategorier af gaver. Der er 9 af dem. Der er inspirationsgaver, åbenbaringsgaver og kraftgaver. Inspirationsgaverne, det er tungetale, tydning af tungetale og profeti. Tungetale som åndens gave, det kan enten være til privat brug eller offentlig brug. Det kan enten være et forståeligt sprog, som nogen forstår her på jorden, eller det kan være engelsk sprog, nogen, som, noget som vi ikke forstår. Jeg kan huske, der var en af de unge i kirken, som havde svært ved at tro på det her med tungetale. Og så havde vi besøg af Anders Over, det ligger nogle år tilbage på Samsøgade, og der havde vi en aften, vi kaldte for mål, mere ånd og liv, stod det for. Og jeg tog vedkommende med og sagde, prøv at sætte dig her og så være med. Og Anders Over har en profetgave, og han betjente folk, og inden han bad for en, så stod han og bad lidt i tunger. Og mens han gjorde det, så kunne jeg se på ham, som havde svært ved at tro på det hele. Han reagerede og undrede sig. Og så bagefter bad han så på dansk for den person. Så kommer der en anden, der er til stede, som er gift med en romaner, og afbryder mig og siger, Dan, jeg skal lige sige noget. Jeg siger, kan det vente? Nej, jeg skal lige sige noget. Åh, det er altså et dårligt tidspunkt lige nu. Men han sagde, jeg bliver nødt til det. Okay, så siger han, Anders Ove, han har, inden han bad på dansk,
sagt nøjagtigt det samme, som han bad på dansk, bare på rumænsk, i tunger. Og Anders Ove, han er altså ikke, har ikke adgang til rumænsk. Så det var bare sådan, og ham der gubben der, der ikke troede på tungetal, han fik så lige en okay. og han blev døbt med Helligånden og fyldt med ånden, og han talte i nye tunger. Tungetal og også tydning af tungetal skal vi opleve meget mere. Tydning af tungetal, ved du hvad? Det er ganske naturligt, at du oplever det både privat, personligt, men også offentligt i sammenhæng. Profeti, det er at tale inspireret af Gud. Åbenbaringsgaverne, det er kundskabsord, visdomsord og gaven til at bedømme ånder. Kundskabsord, det er, at du er overnaturlig vej for viden om noget eller nogen, som du ikke er naturlig vej havde gang til. Visdomsord, det er jo for eksempel gammel testament illustration, det er der, hvor kong Salomo, han skal finde ud af, at det er den ene mor eller den anden mor, der er barn til det ene af de to børn, hvor det ene har de i fællesskab slået ihjel. Og så står han der, og så siger han, ved du hvad, skær barnet midt over med et svær, og det er et visdomsord, fordi barnets mor siger, nej, det må du ikke. Og hende den anden siger, jo, gør det. Og ud af det, visdomsordet, hun er moren. Der er mange visdomsord i Bibelen, også i Nye Testamente. Prøv at åbne Bibelen og læs. Gaven til at bedømme ånder, det er, at du kan se, om noget har kilde i Guds ånd, i menneskets ånd, eller i satanisk, dæmonisk kilde. En vigtig gave også at have i menighedslivet, for nogle gange så kommer der nogen ind, som virker i noget, som ligner og efterligner Guds ånd. Men hvis ikke der er nogen til at bedømme ånder og virker i den gave, så kan vi risikere at blive ført vild. Og jeg har faktisk oplevet, jeg husker, det var på et tidspunkt, jeg kan ikke engang huske, om det var gospelkoret her eller gospelkoret i København, hvor der kom en healer ind, og hun begyndte at helbrede. Og vi måtte simpelthen sige, det skal du stoppe med. Også selvom hun gjorde det under kristen dække. Fordi det var en ånd, vi ikke skulle have ind i forsamling. Og derfor, gaven til at bedømme ånder er afgørende. Så er der kraftgaverne, det er undergærninger, det er helbredelser, det er tro. Troens gave, det er tro over tid, som Noah havde. Han fik et budskab, du skal bygge en ark, og der var ikke en regndråbe i 100 år, og så kom det først. Det er en troens gave til at virke i tro over tid. En mirakelvirkende tro. Helbredelse, ja, det giver sig selv undergærninger. Det er for eksempel bespisningsunder, det er at kunne gå på vandet og andre sjove ting. Der er 9 gaver. Du har adgang til dem alle, hvis du er fyldt af ånden. Kan I sige amen til det? Så du fyldes til at få indgivet. Ånden vil indgive dig, og hvis ikke du hører, ser, taler, så er det tid til at blive åbnet op, så du får noget nyt indgivet. Jeg kan ikke huske, om jeg har nævnt det før. Nu nævner jeg det igen, for jeg blev inspireret igen for nylig at læse af Florensens bog, Forbøndens hensigt og magt. Og han siger, når jeg taler i tunger, så undrer det mig, at jeg fik så mange forstyrrende tanker hele tiden. Og det var irriterende, for jeg tænkte, ja, det er uåndeligt. Indtil at Helligånden talte til mig om og sagde, det er mig, der minder dig om ting, du ikke må glemme. Så tag en notesbog. Og så begyndte han at notere. Husk nu bryllupsdagen, husk nu. Helligånden er med i det hele. Så når du taler i tunger, så lad være med at tænke, nu er det forstyrrende tanker. Prøv at lægge mærke til, hvad tanker der kommer. Amen. Han fortæller videre, at han kunne mærke en dag, han talte i tunger, så var det som om hans tungetale ændrede sig, og han talte alene for sig selv, og han fik ligesom et ny tungetale, nyt sprog, kunne han mærke. Og så da han var færdig med at tale i tunger et stykke tid, så blev det stille, og så i hans sind, i hans tanke, kom tydningen. Og det, der gør, jeg husker det, det er fordi tydningen var, du skal kalde Gustav Sørensen til København, til børneleder, børnepræst, det er nemlig min far. Og det var derfor, vi pludselig skulle flytte til København. Og det var på grund af en tungetale med tydning i en personlig andagt. Det er også din og min mulighed. Hvis vi er fyldt, så vil han indgive os. Amen. Er du fyldt? Det er spørgsmålet i dag. Er du fyldt? Og prøv lige at stikke mig den spand herop, så skal jeg lige runde af. Fordi det her med, om vi er fyldt eller ej, det har jeg tænkt på. I er godt klar over, at begrebet, at han vil udgyde af sin ånd, det er det samme ord, som når der om syndfloden stod, at himlen åbnede sig, og regnen strømmede ned. Og man kan sige, det her lige nu, det er den nye fødsel, der bliver du fyldt op. Og det her, det er åndsdåben, det er åndens fylde, det er pinsedag. Der flyder det over. Men jeg har tænkt på, er det muligt, det her det er en regnvandsmåler, er det muligt at måle og finde ud af, er jeg helt fyldt, eller hvor meget er jeg egentlig fyldt? Den er fra Hjem og Fix, jeg håber ikke, den er sprøjtet.
Men her står der 10, 20, 30, 40. Hvor meget er du fyldt? Jeg har lyst til lige at give dig et par fif, til du kan måle. Hvorfor det? For ved I godt, hvad der førte til, at nogle kristne sagde, vi skal have det, vi skal have det, vi skal have det, vi har det ikke. Det var fordi, de læste Apostlenes Gerninger, og så så de, den kraft, som de havde, den har vi ikke. Vi må have det. Og så blev pinsevælsen selv. Det var lidt for meget vand. Okay. Amen. Det er det billede her, jeg tror, vi skal lande i i dag. Det er, at vi skal ud og stå i regnen. Vi skal bare lade regnen komme over os. Og så får du lige de her fem hurtige. Er I klar? Er du fyldt? Amen. Har du frimodighed? Der står, og de blev alle fyldt af Helligånden, når de forkyndte Guds ord med frimodighed. Hvis du for eksempel har åndelig blodfærdighed i dit liv, så du ikke tør tage Jesu navn i din mund, eller tør tale i nye tunger, eller tør profetere, eller løfte dine hænder, eller dele din tro med andre, så tror jeg, det er tid til at blive fyldt med ånden igen. Fordi han giver dig frimodighed. Amen. Godt. Ytringer. Det er det næste. Han indgav dem, hvad de skulle sige. Der står i Apostlenes Gerninger 19, vers 6-7. Det er om 12 fædre. Jeg ved ikke, om de er fædre. De var bare mænd. Det er fars dag, så jeg krøller den lige. Der står, at Paulus spurgte, fik I Helligånden, da I kom til tro? De siger, vi vidste ikke engang, der har været en Helligånd. Eller vi vidste ikke, vi har ikke hørt, der er en Helligånd. Og så begynder han at undervise dem. Og så står der, efter han har lagt hænderne på dem og bad for dem, at de talte i tunger og profeterede. Og jeg har lyst til at spørge, det kan godt være, du har fået tungetalen, men har du også fået profetien, kære mand? Her var det en mandegruppe på 12. De fik alle tungetalen efter forbøn, og de begyndte alle at profetere. Ved du godt, at der står i 1. Korinther 14, Paulus siger, jeg ser gerne, at I alle taler i tunger, men hellere, at I taler profetisk. Og så siger han, derfor skal den, der taler i tunger, bede om, at han må kunne tolke det, han siger. Okay, hvor mange herinde taler i tunger? Hvor mange har prøvet at tolke en tungetal? Okay, det er nogle stykker. Hvis ikke du har prøvet det, skal du bede om, at du må begynde på det. Det siger 1. Korinther 14. Der er nogle ytringer, som vi skal gå efter. Ikke bare begrænse åndens virke. Det er faktisk et af pointerne i kapitel 12 og 14. Vi skal ikke ensrette åndens virke. Vi skal se mangfoldighed og diversitet, fordi han virker på mange forskellige måder. Amen. Det næste, det er lovsang. Det sikreste kendetegn på, at du er fyldt med Helligånden, ved du hvad det er? At du elsker Jesus. Du er så fuld af kærlighed til Jesus. Du bliver mere vild med Jesus, jo mere du bliver fyldt af Guds ånd. Første kærligheden blusser op. Efeserne 5:18 siger, drik jer ikke fulde, for det får jeg bare til at skære ud. Nej, lad jer fylde med Helligånden. Se, opmunter hinanden med lovsang, salmer og åndelige sange. Lovsynger Herren i jeres hjerter. Altid siger Gud Fader, tak for alt, hvad I har fået gennem vor Herre Jesus Kristus. Se, godt hør, det er lovsang, det er tilbedelse, det er taknemmelighed. Fylder det ikke dig i øjeblikket? Er det mere akken tak? Så få en ny fylde med Guds ånd. Amen. Så skal vi lige have lidt mere regn. Ud i regnen. Kan I sige amen? Dedikation. Apostlenes Gerninger siger, at resultatet af pinsedag var, at de holdt fast ved. De deltog ivrigt i apostlenes undervisning, var aktive med i fællesskabet. De deltog, når der var fællesskabsmåltider. De var med, når man samledes til bøn. Amen. Er det ikke noget, der er så kendetegnende for dig? Så er det ikke tag dig sammen, så er det lad dig fylde af ånden. For det var et resultat af pinsedag, det her. At de alle holdt fast ved gudstjenesten og gruppen, og de var med, når der var nadver, og de var med, når der var bønnemøder. Hvorfor? For ånden indgav det i dem, den motivation og inspiration. Amen. Og så den sidste, det er tjeneste. Der står i Filipperne 3, det er jo os, der er Guds folk, der tjener Gud i åndens kraft og sætter alle vores lid til, hvad Jesus Kristus har gjort for os. Det er os, der er Guds folk. Hvem? Os, der tjener i Guds kraft. Du kan ikke være fyldt med Guds kraft, uden det udtrykker sig i tjeneste. Du går fra at være gæst til at være vært lynhurtigt ved festen. Du kan ikke holde dig tilbage, for motivationen i Guds ånd er, at du bliver nødt til at få det ud, som flyder ind, ellers bliver du et dødehav. Du bliver nødt til at få outflow, ligesom du får inflow. Så kom på en turnus, ven. En hverdagsturnus, en caféturnus, en forbønsturnus. Vær med. Vær med om søndagen. Lad være med bare komme og modtage. Kom og giv.
Hvorfor? For så snart du giver, så kommer der et sug og et længsel efter mere, og du kan ikke blive fyldt med Guds ånd, uden at få lyst til at tjene og vidne for Jesus. Kan I sige amen? Så er du fyldt, så har du frimodighed, der kommer ytringer, der er lovsang i dig, der er dedikation, og der er tjeneste. Amen. Og så er det sidste slide, det her. Puha, det gjorde du godt, Alexander. Jeg var helt imponeret over dig. Jeg tror, du er fyldt med Helligånden til at klikke på computeren der. Jeg tror, pinsedag er en regnværsdag. Det er skybrud. Det er udgydelse af Guds ånd. Og det er som regn, der kommer. Ikke som en syndflod, men som en vækkelsesflod. Det er regnvandet, der strømmer ned. Bibelen kalder det i Jules bog tidlig regn, sildig regn. Du kan blive gennemblødt af Guds ånd. Amen. Så vi skal have fyldt bægeret her endnu mere op. Og vi skal fylde med frimodighed, ytringer, lovsang, dedikation og tjeneste. Og jeg tror simpelthen, du skal bare være ærlig i dag og sige, hvis ikke du har tungetalen, så kan du få den. Steffen, er du her? Kom lige herop. Jeg tror, det er forrige kirkekamp, hvor vi havde besøg af Bruno Knudsen, og han inviterede dem i slutningen, som ikke havde fået ligesom den der tungetale endnu. Til at blive. Og jeg ved, du, og så ved jeg, Anders... De er lige taget hjem, tror jeg. De er lige taget hjem, ja. Han fik det også. Og jeg snakkede lige med ham ved morgenmad, om jeg måtte nævne det. Og han havde faktisk søgt det i en, tror 10-12 år. Han vidste, han havde fået åndens fylde, men det var som om, siger han, det var bare blevet besværligt for mig. Men så her på en kirkekamp, så brød det igennem, og han har nydt det siden. Hvordan var det for dig, Steffen? Jamen, oplevelsen på kirkekamp, det startede min vandring med tungetale. Jeg har i lang tid været tilskuer, som du udtrykte før, til tungetale og åndens gaver, og tænkte, at det er ikke noget for mig. Jeg er ikke en af de udvalgte. Fordi det er den kirkebaggrund, jeg er vokset op med, hvilket selvfølgelig er noget vrøvl. Vi er jo alle sammen, vi er alle sammen skabt til at kunne modtage Helligånden. Jeg har altid haft Helligånden, men tungetale har jo været for nogle andre. Men det som tungetale giver mig nu, det skal siges, det er grunden til, at det kom frem, tungetale, det var, at jeg gav slip på mig selv i det. Altså, jeg fjernede mig selv. Jeg var den største barriere for tungetalen, fordi jeg tænkte, jamen, det lyder nok bare ligesom, når Lars han taler i tungetale, eller når Dan taler i tungetale, men det er jo ikke rigtigt. Og jeg er begrænset i mit udtryk, bønsudtryk, mit lovsangsudtryk, men tungetalen giver mig en direkte kommunikation med Gud, som er meget stærkere end jeg kunne udtrykke det. Og det er helt fantastisk. Jeg var faktisk ret nervøs, inden jeg skulle herop og fortælle det her vidnesbyrd. Men så bad jeg i tunger. Og det kan det åbenbart. Det er helt fantastisk. Og jeg vil sige til dig, hvis du sidder derude lige nu og har den tanke eller den oplevelse af, at tungetale, det er for de få, det er for nogen, der er udvalgte, så bare sige til dig, at de mennesker, der har bildt dig det ind, de har lovet for dig. Tungetale er for alle. Jeg tror ikke på, at Jesus han gav os Helligånden til jorden, for at kun nogen skal kunne helbrede, for at kun nogen kunne profetere. Det skal vi alle kunne. Der er brug for os alle sammen. Og så bare lige hurtigt sige, hvad det andet, du hed. Det var så smukt, det du læste op. Jeg blev virkelig rørt af det, og jeg kan virkelig kun tilknytte det, du siger med vigtigheden af kirke. I har, altså vi er så afhængige af hinanden i en kirke. Og vi skal underkende det fællesskab, som vi er, opbyggende fællesskab, vi kan være. Ikke kun for de ældre generationer, men også for de unge generationer, for alle generationer. Og det er min opfordring, at vi er med til at opbygge hinanden, hvor end vi er i livet. Ja. Tak. Kanon. Prøv lige at tage din telefon frem. Og så prøv lige at se op i hjørnet der. Hvor meget strøm har du tilbage? Har du fået lavet den op? Jeg har lavet min op over natten. Ven, tungetalen, det er som at sætte din telefon til en strømforsyning. Der var en, hun lever ikke mere, men Kathleen Kuhlman, jeg læste om en, som havde spurgt hende, mens hun levede, og hun var en stærk helbredelsestjeneste. Er der en hemmelighed, en nøgle til den kraft, som virker gennem dig? Hun siger, hvis der er en, jeg ved ikke, om der er en, men så er det måske den, jeg taler i tunger 4 timer om dagen. Paulus siger, jeg taler i tunger mere end nogen andre. Jeg ved ikke, hvis Kathleen har været i Korinth, om han havde sagt det, om det var mere end 4 timer. Men der er ingen tvivl om, at jo mere vi taler i tunger, jo mere opbygger vi vores indre. Vores forstand er uden frugt. Vi fatter ikke en bjælle. Men vores hjerte opbygges. Vi opbygges i Judas brev i vores højhellige tro.
Og jeg tror bare, at det er tid for, at vi minder hinanden om, at der er nogle virkemidler, som den her verden ikke kender. Og vi skal passe på, at vi ikke bliver så påvirket af den her verden, at vi ophører med at bruge de virkemidler, som der er i Guds rige. Der er nogle ytringer. Der er nogle ting, som kommer ud. Og jeg hørte Janne i dag, så tænkte jeg, alt det ånden indgav hende at sige, det var som en strøm. Jeg fornemmer næsten, at hun kunne være blevet ved til nu. Det var profetisk, det var poetisk, det var på en gang det hele. Og jeg tænker, det er ånden, der indgiver det. Og det var et nådegave udtryk, det var et profetisk. Og jeg ved ikke, om du oplever det. Ellers så skal du fyldes igen. Og jeg er ligeglad med, om du blev fyldt første gang for 30 år siden, 50 år siden eller 10 år siden. Hvis ikke måleren der, FYLDT, er helt oppe, så bliv fyldt igen. Jeg vil gerne bekende over for jer, der er perioder af de 16 år, jeg har været præst, for jeg ikke har været så fyldt af Helligånden, som jeg burde. Og jeg siger burde, fordi jeg ved, at jeg altid har adgang til at lade mig fylde af Guds ånd. Ordet betyder, bliv ved med kontinuerligt. Så når jeg ikke er fyldt op, når jeg ikke har stået i blød, når jeg ikke har været derude i regnen, så det, der kommer op, det er bare det der, som Helle sagde i går, vi er født med ryggen til Gud. Så hvis ikke ånden kommer med hans helligende, rensende virkning, så kommer der så meget andet ud, som bare mig. Smålighed og egoisme og selvoptagethed.